pædagogernes rolle i folkeskolen, det er at byde ind med sin faglighed i et lige samspil med lærerne på at give børnene den bedste dannelse og uddannelse og de bedste forudsætninger for at få et godt og spændende arbejdsliv, eller et godt liv i det hele taget. Så som pædagog i folkeskolen oplever jeg, at jeg kan gå ind og støtte det enkelte barn i læringssituationen. Der kan for eksempel være, forklaringen kan være givet en tre gange af læreren, men jeg kan se, fordi jeg har overskud til at kigge på hele klassen samtidig, at det her barn har måske ikke lige forstået opgaven og ikke lige kommer i gang på en ordentlig måde. Det er så der, jeg kan gå ind og hjælpe og støtte.